og velkommen til Godmorgen Danmark. I dag skal vi have med Chrissa, og en, der danser gammel style og snakker om det, og så en, der er noget med tommelblad. Og vi starter med den her med Chrissa. Christian! Og hej! Hej. Jeg vil gerne spørge dig, hvorfor du fandt på, at du siger det Chrissa? Fordi det er godt at have dem i halsen, og fordi hvis man har ondt i halsen, så kan de gå godt. Ja, og prøv at smage. Jeg har ikke set spise nogle af dem på arbejdet. Ja. Er det nogle, vi tager så nogle gange? Jeg kan se, at man kan både få nogle store og små bøtter. Ja. Altså, den her, er det bare med almindelig kryds? Og hvad med den her? Er det med salt? Ja. Og de hedder pingvinlakryds. Man kan godt se, der er en pingvin. Ja. Altså, nu snakker jeg med dig inden det her. Vi startede med, altså, var det ikke noget med din rigtig gode ven? Hvad var med ham? Han fik ondt i halsen, så vi fandt på at lave den der, så givet vi ham. Han blev meget syg og fik meget ondt i halsen. Så vi lavede sådan nogen, og så smagte den, og så gjorde det, at han ikke mere var syg og havde ondt i halsen. Ja, det var det godt. Ja. Altså, var det ikke dejligt at hjælpe sin bedste ven med noget, man selv har lavet? Hvad lang tid tog det at lave alle de der lakridser, der er ude i butikken? Et år. Et år? Ja. Og nu tror jeg, det var slut. Nu går vi over til Kasper. Hej. Nu skal vi have topmålblade, og hun kommer nu. Hej. I dag skal vi... Ja. Jeg tager alle de her topmålblade med. Jeg ved ikke, om jeg laver. Og hvorfor har I egentlig lavet det? Det har vi, fordi vi synes... Altså, vi synes børn, de manglede noget. De kunne sidde med, hvis de skulle til at... Når de skulle til at sove og sådan noget. Og så tænkte vi bare... Ej, børn, piger, de skal bare have noget. Og det er fra 8 til 13, 14. Du vil prøve at kigge i den her. Og pigerne, de skal jo have noget at læse i. Så er det for eksempel den her. Den er til... Det er hele vejen, det hele, og vi griner på det. Ja, altså i den her, der er der sådan noget med, sådan noget, hvor man, ja, kan det også sådan en forside, hvor der står, hvordan man skal gøre sådan. Og ja, som han lige viste jer, må jeg lige prøve at få den igen. Det er sådan en pige, der er model for en dag. Ja, hun er det. Og så står der, hvor mange år hun er, og hvad by hun bor i og sådan noget. Og så har vi, ja. Så får du lige den her tilbage. Og det var det. Spørg, er der alle? Ja, der er den her for eksempel. Den her kalender. Og den er simpelthen til 2012. Hvor der er sådan et piger i. Og så er der en masse piger i. I har jo selv bare nu. Så nu er det Hitlerpigen. Ja. Ja, det glemte jeg faktisk at sige. Bag på den er der sådan man kunne lave. Og nogle der er kun en, der er to. Ja.
Og de forstår forskelligt, at nogen står soven, og så nogen har en hund, og 2 veninder, der står sammen. Og så noget, ja. Det var det. Ja. Så skal vi over og se, hvordan Helle laver. Ja. Og hej, nu skal vi have besøg af en mand, der danser gammelstyle. Og en masse, så nu kommer han ind. Hej. Hej. Hvorfor danser du gammelstyle? Det er fordi, at jeg har hørt den, min bedste ven lærte mig den, Christian, at lære mig den, og så synes jeg, det var mega god. Ja. Og så hørte jeg den mange gange. Hvordan er dansen? Kan du vise den? Ja. Må jeg se? Nej. Må jeg prøve at se dig dansen? Ja. Må jeg prøve at se hele dansen? Ja. Ja. Og så tager vi de der stole væk. Han spiller altså Fairplay nu. Det ser meget sjovt ud. Det ser meget sjovt ud. Og du kigger lige på billedet. Ja, det gør jeg. Ej, det kan du. Hej, gør jeg god til det også. Ja, det tror jeg hedder for det. Børn, de må ikke kigge med. Hey!
Ja, det var så det for God aften Danmark. Hej hej.